I sidste afsnit af På tur med Klan ankom vi til en ankerbøje i Mariager Fjord. Det havde været en lang sejlads. Vi var trætte, men klar til eventyr. Vi er jo bare en helt almindelig familie, ligesom alle andre. Vi har en båd, som vi sejler i, og det gør vi, når vi har tid, i weekender og i ferier. Vi har ikke nogen planer om at sejle jorden rundt, men vi elsker at sejle rundt her i Danmark og i vores naboland. Det er nu anden aften for Svej, og jeg har sådan en lille idé om, at jeg vil gerne forsøge at se, hvor mange dage for Svej vi egentlig kan ligge i træk, før vi løber tør for, det er nok hovedsageligt vand, og så se, hvordan vi klarer os i forhold til strøm. Maden, den er vi allerede så småt ved at løbe tør for. Det gik ret hurtigt, men det er jo bare fordi vi er nogle tosser ikke rigtig har kunne finde ud af at proviantere. Det er så forholdsvis nemt at få fat i via gummibåden og sejle ind til en butik. Det er lidt sværere med hensyn til strøm og så vand. Men vi har vores generator med, hvis vi får brug for det. Indtil videre ser det meget godt ud med begge dele. Selvom det er klart, at vi har brugt absurd mængder af strøm i dag på autopiloten. Vi sidder lige og nyder aften her. Jeg har lige fået min sundowner. Og selvom jeg egentlig er vildt træt, og faktisk burde ligge og sove nu, så er det svært at komme i seng. Men det gør jo egentlig heller ikke noget. Jeg er ferie. I morgen kan jeg sove lige så længe jeg vil. Så det bliver nok helt til klokken 7. Så må jeg se, hvordan det går derfra. Vi skal have gummibåden i vandet, fordi det er jo ligesom vores mulighed for at udforske landet, når vi ligger herude for anker. Og vi har en plan om at komme ind og se havnen herinde. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Det finder jeg ud af, når jeg kommer derind. Der er i hvert fald et fyrtårn, som desværre er lukket, så vi kan ikke komme op i det. Det gør du heller ikke mig noget. Jeg er jo højdeskræk, så det er sådan set fint nok. Og så pludselig så, har vi den i vandet, ikke? Og så tænker vi bare, at der er ikke rigtig nogen bølger herinde. Så i stedet for at pakke den sammen hver gang, så slæber vi den bare efter båden, ikke? Så næste ankersted, jamen så har vi den klar, så kan vi komme ind der. Men nu skal jeg lige være færdig med det her. Jamen, så er vi kommet i havn ved Kongsdal, som den hedder. Vi har sejlet uden sko for ikke at få våde sko. Så nu har vi lige taget skoene af og alt vores redningsvester og de ting. Og så skal vi på opdagelse heroppe omkring og se, hvad Kongsdal har at byde på. Selvom det er hyggeligt at ligge for anker, er det nu også hyggeligt at tage gummibåden ind til land for at gå på opdagelse. Havnedybden i Kongsdal ligger omkring de 2 meter, så klanen ville godt kunne komme ind, men vi foretrækker nu vores ankerbøje. Det er nu ikke på grund af havnepriserne, for da Kongsdal er en del af frihavnsordningen, kan vi ligge der for 25 kroner i døgnet. Og på Café Fyret kan man spise både godt og billigt. Vi går rundt og nyder den hyggelige havn og tænker, måske vender vi tilbage hertil, når vi næste gang besøger Mariager Fjord.
Den kommer ikke til at sejle med i år, den her sæson. Den er færdig. Den skal repareres fuldstændig. Godt. Vi skal have den ombord igen. Ja. Så er det ro for resten af tiden. Det går nok også. Det var da irriterende. Den er skide fin. Men, jeg tror, at gearet er slidt fuldstændig stykke. Vi har også været hård ved det. Men det var ret hurtigt. Selvfølgelig ikke vedligeholdt på den i hovedet nogensinde. Jeg håber, du er klar til at tage imod. Ja. Ja, det var god nok. Påhængsmotoren kunne ikke længere komme i gear, og det var først efter sæsonen, vi fik sendt den til mekanikeren. Så vi hygger os med at ro frem og tilbage. Lige her ved mig. Ja. For en helt kort bemærkning, så har vi parkeret båden her i Mariager. Og det har vi gjort simpelthen, fordi vi er løbet tør for mad. Vores påhængsmotor til gummibåden er gået i stykker, så vi kan ikke rigtig sejle så langt. Så derfor har vi ikke rigtig mulighed for at ankre op langt væk. Så det er bare at få provianteret og så ud på ankerpladserne igen. Men nu benytter vi også lige chancen til lige at gå en tur rundt i byen for lige at se, hvordan det ser ud. Måske få en is. Så var vi et lille smut inde i Mariager. Meget hurtigt kig op i byen, fik smag på en gang is med hjemmebagte vafler. Tilbage ned og forhandlet ind, og så stiger afsted ud af havnen igen. Og så tager vi nærmest direkte på tværs af fjorden og sejler hen til noget, der hedder Høllet, som vi har fået anbefalet. Så nu skal vi hen og lægge for anker der. Det var meningen, vi skulle have taget gummibåden ind, men nu når motoren den, er gået i strejke med gearet, så kan det godt være, at vi bare slapper af resten af dagen, og så tager vi den måske i morgen formiddag, fordi nu er det jo armkræfter, der skal til at sejle os i land. Så er det bare et spørgsmål, om vi går det længere, eller om vi venter til i morgen med at prøve at sejle i land, når det er med armkræfter, når vi skal ro på vores lille gummirøjser ind. Lige over for Mariager ligger Høllet. En lille hyggelig bugt, hvor man kan ligge for anker. Vi er dog så heldige, at ankerbøjen er ledig, så den bruger vi. Der er også en lille havn, men der er havnedybden for lille. Her hvor vi ligger i Høllet, der kommer vinden sådan indenfra. Den laver en eller anden form for tunneleffekt. Og selvom vi ligger ved en bøje, så ligger vi faktisk og kører meget frem og tilbage. Så nu sætter jeg simpelthen ankersejl for at afhjælpe det lidt. Jeg kan godt mærke, at jeg bliver lidt irriteret over det i længden, at vi kører så meget frem og tilbage. Men det gør vores båd. Der er lateralcentret meget foran, og så må vi lige ændre lidt på det. Der er heldigvis ikke så lang tid. Nu har vi jo købt det, så kan vi lige så godt bruge det. Godt. Så er, ankersejl sådan set på storefaldet. Og så skal jeg bare have det hejst op. Lige nu er der selvfølgelig ikke noget af. Jeg plejer at sætte det der. Sådan at det lige passer det til. Det er lidt svundet lidt rundt. Og så er øvelsen sådan set at få det til at sidde cirka i midten af båden. Det er det hele ud på. Og der er ikke noget hokus pokus i det. Det skal ikke holde noget. Det er, det er kun lige over 1 kvadratmeter. Så det behøver ikke at være de allerfineste knop. Det skal bare være noget, der lige holder det der lidt an. Og så er hele ideen nu. Nu har jeg sat det der. Det er næsten inde på midten. Og så skal vi simpelthen bare stramme storefald. Fordi
Hele ideen er, at det her sejl det står fuldstændig som en, altså så strammet op som overhovedet kan. Det er så nærmest så fladt som det overhovedet kan. Så man skal stramme det ret hårdt. Det er nu tredje nat for anker. 3 forskellige steder. Status er, at strøm har vi masser af, men det skyldes selvfølgelig også, at vi har sejlet en lille smule hver dag. Eller i hvert fald noget. Og der vil jeg have haft dieselmotoren til at køre. Så strøm, det kan vi sagtens følge med til ved at flytte os lidt. Så det giver ikke rigtig noget reelt billede om vi kan ligge stille så mange dage. Vandforbrug, jeg har lige tjekket, den står stadigvæk på en halv tank fuld. Så det er sådan set også godt. Vi sparer os lidt på det, ikke? Men stadigvæk ikke. Altså vi skyller af i ferskvand og vasker op, og vasker os også, børster tænder og alle de her drikker vand, som man nogle gange skal. Så det følger vi også godt med. I dag måtte vi lige i havn ganske kort, og det var simpelthen for, at vi skulle proviantere. Og i og med, påhængsmotoren til gummibåden er gået i stykker, jamen så var det simpelthen for langt at ro. Så der var vi lige inde kort, men vi tog ikke strøm eller vand på. Med hensyn til affald, der kan vi godt se, at vi samler jo efter. Man samler bare en del affald, så vi kan godt se, at det hober sig lidt op, men det kommer vi af med, når vi skal ind. I morgen der bliver vi simpelthen nødt til at have generatoren tændt, og det skyldes simpelthen, at vi har jo en del kameraudstyr med, og det har brug for 220 volt. Og i og med, at vi ikke har nogen inverter, jamen så den eneste måde, vi kan lave 220, det er simpelthen ved at generatoren tændt. Og det er fint, så kan vi også lige få lidt ekstra på batterierne og få ladet på alt vores fotoudstyr. Men ellers har vi kunne følge med. Jeg tænker, i forhold til at ligge ude for anker lang tid, jamen, der er det ikke noget problem for os overhovedet. Det er vandet, der vil hindre os. Vi har ikke rigtig haft nogen gavn af vores solpaneler de her sidste par dage, fordi det har simpelthen været overskyet. Så hvad den har givet, har været ufattelig begrænset. Altså det har vi slet ikke kunne følge med. Men at køre en time med dieselen, ikke? Dieselmotoren, jamen så er batteriet ret godt med igen. Hvorfor var det lige, I kom tilbage der? Ikke på grund af det. Var der nogen, der havde glemt noget? Ja, far han havde glemt sit underbukser. Jeg troede, det var Klaas, der lige havde glemt sin redningsvest på den første del af turen. Og hvad var det sidste, vi sagde, du skulle tage på? Det er okay. Men I sagde, jeg skulle tage den på. I sagde ikke, jeg skulle huske den. Så jeg kan ikke huske det, hvis ikke I sagde, jeg skulle huske at tage den på. Nå. Så jeg skulle tage den på. Det er godt. Så jeg har dårlige undskyldninger, der er mange af. Hvis jeg skal retten, så har jeg bakket noget. God tur, drenge. Jeg keder mig. I
næste afsnit af På tur med Klan fortsætter vi længere ind i Mariager Fjord, hvor de mange ankerbøjer lokker. Men hvor mange dage går der, før det bliver nødvendigt at komme i havn?